Mann, Mann! War bei dir okay, eller hvad? Ja, ja, okay. Men det hjælper mig ikke så meget, jo. Hele feltet kom jo forbi. Får de begge to straf, eller hvad? Nej, nej. Han lavede to. Han har lavet to, så han skulle have haft en. Så laver han den her over også. Ja. Jeg bliver nødt til. Jeg kan sgu ikke... Hvordan kan jeg noget ikke af midten? Du har en anden episode, hvor vi står og snakker om det. Nej. Ja, så kommer du over.